Filmen om julemanden er optaget i 1958 hos Ole L.P. Andersen, Korsgade 47, København N, og starter med at vise træstammernes ankomst til det gamle værksted. Derpå vises de komplicerede processer med udboring og afdrejning af julenarvet, opmærkning til de skråstillede eger og udstemning af egehuller samt fremstilling af fældestykker og færdigmontering af hjulet. Filmen er uden lyd.